Parliamo di questa merda a proporre. Jeg tror vel ikke bede deres majestæt om at skrive en lille hilsen i min gæstebog. Senere. Først skal du synge for mig. Synge? Ja. Jamen, hvad skal jeg? Sangen om den hvide hest. I sommersol ved den hvide hest. Bag alperusernes flor, hvor muntert fuglene synger, og glemmer du alt, hvad der tynger. Her fejrer solen sin bryllupsfest med denne dejlige jord. Du dit sind, dit hjerte, synger kønt. Du synger næsten lige så kønt som din mormor. Mormor? Og du ligner hende, ja. Hun var kønnere end du. Det var jeg også dengang, men det var også over 60 år siden. Jeg anede ikke, at nej, hvor skulle du dog vide det fra? Sommetider tror jeg som mig selv, det er noget, jeg har drømt. Ved du forresten, hvad jeg drømte om dengang? Jeg drømte om at blive kromand her i den hvide hest, ja. Og hvad bliver jeg i stedet for? Kejser. Jamen, det må da være dejligt at være. Ah, det vil du hellere have været kroner. Hvorfor? Din mormor var en fornuftig pige. Hun kunne være blevet forlovet med en kronprins. Men hun foretager så Gud at blive gift med sin overkælder. Jeg håber, du er lige så fornuftig som din mormor.